Og her har vi så Maja. Og ved siden af Maja, der har vi Olivia. Og over til højre, der har vi selvfølgelig Amalie. Hej, jeg hedder Maja. Jeg er 11 år. Jeg har en mor, der hedder Karen, en far, der hedder Ulrik, en bror, der hedder Lasse, en hund, der hedder Tarzan, og 2 kaniner, der hedder Stampe og Ninus, og en masse fisk. Jeg kan lide at sy, tegne, male og en masse andre ting. Hej, jeg hedder Amalie, og jeg er 10 år gammel. Min familie består af min mor, som hedder Tina, min far, som hedder Thomas, og min lillebror, som hedder Vitus. Jeg elsker at spille fodbold og lave mad sammen med min far. Hej, jeg hedder Olivia, og jeg er 11 år gammel. Min familie består af min mor, Helle, min far, René, mig, Olivia, selvfølgelig, og min storebror Ask. Jeg kan rigtig godt lide at danse og sy, og nogle gange designer jeg selv med tøj, men det er meget sjældent, så... Ja, men det var vist alt, der videre mig. Her kommer vores historie, venner. Ja, vores historie, venner! Yeah, den er for fed. Der var engang en pige, som hed Mie. Hun var meget ensom. Når hun skulle i skole, glædede hun sig ikke, for hun havde jo ingen venner. I frikvartererne gik hun altid rundt alene, og hun måtte aldrig være med. For eksempel som når de spiller fodbold, som her. Go Mark, go Mark, go Mark. Goddag, Signe, og velkommen til klassen. Mia og den nye pige Signe var bedste venner. De dansede til musik og bagte kage og havde det virkelig hyggeligt. Nogle uger senere fik Mia også en kæreste, som hed Jack. Mia og Jack besluttede sig for at tage på skovtur. Men der var noget, Jack ikke vidste. Det var, at når han kom hjem, ville de holde et kæmpe surprise party for ham. Og der bliver råbt. Og fødselsdagsgave fik Jack penge og atter penge. Og de penge blev brugt til en dejlig tur til Italien. Jeg elsker dig. Så er det slut Fra os. Tak til klassen for surprise og Emilie og computeren.